Hej, og velkommen til en ny video. Det er fredag aften, det er blevet weekend. Jeg har startet min weekend på en lidt anderledes måde, ved at jeg har været til fodboldfitness i den lokale fodboldklub. Og det var en sjov og spændende oplevelse for både mænd og kvinder og børn. I kan prøve at se med her. Ja, bare kør. Op på tæerne. Op på... Yes, kør bare. Ja, bare kør. Op på tæerne. Det var så den måde, jeg startede min weekend på. Det var det, jeg valgte at vise den her gang. Jeg håber, du har eller får en fantastisk weekend. Vi ses.